God aften og velkommen til den 11. time. Jeg sidder her med en bog, og jeg vil godt starte med at læse et citat. Det handler om at gå. Hvis du er forberedt på at forlade far og mor, søster og bror, kone, børn og venner. Hvis du er forberedt på aldrig at se dem igen. Hvis du har betalt din gæld og nedskrevet din sidste vilje og ordnet alle dine affærer. Og hvis du er en fri mand, så er du klar til at gå. Bogen, jeg sidder med, den hedder Gå eller kunsten at leve et vildt og poetisk liv. Den var sidste år indstillet til Nordisk Råds litteraturpris, og den handler om, hvad der sker, når man går. Hvis man for eksempel går i flere måneder, eller hvad det betyder at gå ud i det blå. Vi skal møde forfatteren bag i aften. Han siger, at mennesket er en gangart, og her kommer han gående, Thomas Espedal. Hej. Tak for det. Thomas Espedal, du er nordmand. Ja. Norsk forfatter. Men jeg kan godt forstå, hvad du siger. Du taler en Bergen-dialekt. Det kan du trygt sige. Ikke en nynorsk, men... Nej. Bergen. Ja. Ja. Som har mye til fælles med dansk. Et meget konservativt sprog. Ja. Med mange lag mayonnaise. Ja. Så vi vil nok forstå hverandre meget godt. Ja. Mm. Du skriver i din bog, at mennesket er en gangart. Mm-hmm. Hvordan det? Det er jo fantastisk at tænke på det mirakel, at vi i det hele taget kan rejse os op. Komme os op og stå, op fra vores stoler og vores senger. Og så kan sætte af gårde med vores første bevægelser mod det at gå. Så mennesket skiller jo sig ved, at hjernen udvikler sig. Ja. Og det skyldes antagelig de bevægelser, vi gør. Så det at være i ro i naturen, det kræver ingen hjerne. Men det at være i bevægelse kræver et minimum af en hjerne. Og mennesker har jo da den fantastiske evne til at udvikle sin hjerne maksimalt. Og så har bogen undertitlen Kunsten at leve et vildt og poetisk liv. Ja, og det er jo den, det er fordi at det er et romantisk udgangspunkt her. Og en undersøgelse, kan man virkelig gå slik man gjorde i romantikken med Hölderlin og Wordsworth sine spacerture og gåture nedover i Europa? Er det kun en historisk periode som er slut, eller kan et moderne menneske i dag opleve noget af det samme ved at lægge ud på vejen? Og så kan man så sige, udover at skrive om det, så gør du det. Du går... Ja, som et forsøg. Ja. Når du så er ude og vandre, så møder du andre menneskeskæbner, der også går. Mm. Hvad er det for nogle mennesker, der begynder at gå for alvor? Mm. Som regel, når du så kommer til et tæt sted, så findes der nogle gamle hippie-lejre, eller der findes en landsby, hvor så møter man disse menneskene, som på en måde er en stor familie, som alle har forladt et eller andet. Det kan være en skilsmisse, det kan være, at de selv bliver rammet af sygdom. Som regel er det at man har blivet syg på et eller andet tidspunkt. Så, og så for at rett og slett løse sin egen krise, så går man altså ud. Så det er, hvad kan man sige, måske noget fælles kan være, at det er en krise, der sætter mennesket i gang med at gå? Sådan er det. For eksempel mødte vi på vejen til Efesus en 70 år gammel japaner, som akkurat hadde... Det er i Tyrkiet? I Tyrkiet, ja. Og det er den gamle vei Jomfru Maria skal visst nok ha bodd overfor Efesus, og Johannes hadde bygget et hus der nede. Så det er et sånt pilgrimssted. Og denne japaner, han hadde akkurat mistet sin kone, og så hadde han tatt fly over til Europa, og så var han begynt å gå.
og 70 år gammel, så måtte vi da kende på hans muskler. Han var meget stolt over sine ben. Mm-hmm. Så går man sammen en dag, to dager. Fortæller han så om sin kone? Så fortæller han sin historie, ja. Kunne vi tale om, hvad kan man sige, udgangspunktet for at du begynder at gå meget? Hvad er det også en krise? Ja, der er to ting. Tror jeg, mit yrke er jo at sitte. For at kunne skrive de her bøker, som jeg trods alt skriver. Mm-hmm. Så sitter jo, en roman kan ta 6 måneder, den kan ta 2 år, den kan ta 4 år. Og i hovedsak er det 4 år med det at sitte. Så nogle gange, min første tur hadde startet ved at det rett og slett har vært for mye i ro, og man ryker de her cigaretter, og kroppen begynner å merke at du må bevege deg. Så var det nok et tidspunkt i mitt liv at jeg hadde skrevet de bøkene som jeg egentlig ville skrive, og jeg var begynt å få tjene mange penger, noe som jeg overhovedet ikke hadde noe trening i. Jeg har alltid vært vant til å kunne klare meg med veldig, veldig, veldig lite. Og så plutselig så kommer alle de her penger inn på grunn av en bok. Og så dør min mor, samtidig som jeg har suksess med den bok, så skjer det altså en del sånn. Min mor dør, og den pige som jeg var gift med, en skuespiller, dør. Hun dør? Ja. Ja. Så der er to personer som da har på en måte betydde det hele, som det revet vekk. Samtidig som jeg sitter med alle disse her pengene, og har suksess. Så på en måte så ender det hele her på et vertshus, hvor jeg, siden jeg har skrevet mine bøker ferdig, og har pengene, så hva gjør man? Og vi laget en slags familie inn på det her vertshuset. Det var stamgjester som Reda Geir satt der, og Ove satt der, og de to sitter der, og man røyker sigaretter og snakker om de samme tingene. Og sånn satt jeg altså nesten i 2 år på det samme vertshus. Og det er fint, ja. Det var den her lysten ved alkohol, gleden ved alkohol. Gleden ved å snakke og røyke sigaretter og sitte med de her menn trygt og godt, nesten i en stue. Nesten som en familie. En drikkebror, drikkefar, drikkemor og min drikkesøster. Og det var helt fullkomment. Og det ville være svært å få meg, vanskelig å få meg ut. Men hva er det, der gør at du ikke stadig sidder der? Nei, så merker jo man også at det begynner å verke i den her armen, og man får uregelmessig hjerterytme, og man merker selv at den død som man nettopp har forsøkt å overvinne, nærmer man seg sakte selv. Og tilfelligheten gjorde at jeg har vært drevet idrett tidligere, har vært i meg god form, at en kamerat som jeg hadde fra tidligere spør om jeg vil være med på en helt vanlig spasertur i fjellet utenfor Bergen. Og jeg går så med han og må stoppe. Altså, jeg klarer simpelthen ikke å... Dårlig form. Ja. Jeg klarer simpelthen ikke å gå med han. Og han sier til meg, men ved all verden, du bokset, og du var i god form, og du klarer ikke å gå opp. Jo, hvis du gir meg litt whisky, så skal dette her gå fint. Og vi opp, og så klarte jeg å komme opp på det fjell som jeg skulle opp på. På toppen? Ja. Men bestemte meg selvfølgelig at hvis han ville gå en tur med meg, på alvor, en lengre tur, så skulle jeg ta den utfordringen. Og det er så der, det starter, og kan man så sige, siden da har du jo gået mange steder. Mm. Altså, det starter i Norge fra, altså lokalt fra gård til gård, men hvor har du gået henne siden da? Jeg liker bedst, som du siger, at starte hjemme, og så starte i mit eget værelse. Fordi at man går ud, og så tænker du meget simpelt og enkelt, skal du gå nord, så havner du i Nord-Norge, går du sørover, så kommer du til Oslo, og etterhvert til Sverige, og så til Danmark, hvis man går langt nok. Så som regel liker jeg bedst at starte hjemme. Men selvfølgelig, min store favorittur var nok den turen som, når jeg var i så dårlig form, og han, kameraten min, flyr til Athen, og gjør så en reise på 3 måneder, og så sier han til meg, nå kan du... Hvor i går i Grækenland? Ja.
Der er lige et foto her. Hvor går du her? Ja, nu har jeg du flyttet til Athen, og vi har taget bus fra Athen til Thessaloniki, og så har vi bevæget over grænsen til Tyrkiet, så nu er vi kommet til det, som kaldes den lykiske vej i Tyrkiet, som er en tur, som der går fra Alanya på sørspidsen, og så går den rundt kysten, altså ned til Kars, og op til forbi Izmir, og så kan man kan vælge, hvor langt man vil gå, men det er en rute. Mm. Den er laget af en engelsk forfatter, som hedder Kate Clough. Hun bor i Antalya, og har skrevet en bok, hvor hun beskriver den her rute. Okay. Så den tager en måneds tid at gå, yeah. og dette er starten, vi går nu ud mod det. Her kan man sige, at det er så set fra din side. Mm. Det er det, der er foran dig. Ja. Og det, som du ser, en meget gammel vej, den er 3000 år gammel, og den går, det har nok været en tempelvej. I dette tilfælde kommer vi frem til et fyrtårn, hvor det viser sig, at der er drikke, og så muligheder til at sove. Hvor er vi henne her? Så er vi på vej nord i Norge. Vi er nu på, i Brønnøysund, og vi står op på toppen af Torghatten. Torghatten er jo det her fjell, som ser ud som et egg, men med et hull. Et stort, fantastisk hull i. Og der kan man så se også det fine jakkesæt, som du vandrer i. Men hvad er det for en hat? Ja, det er den hat, som det er min mormors gamle hat. Din mormors hat? Ja, den går jeg altid i kirken på julaften, og okay. Sådan at jeg kan hilse på mine gamle klassekammerater. Og det her, det synes jeg er et meget godt billede på, hvad der venter forud. Hvad er det, der sker med dig, når du går der? Ved du på det her tidspunkt, for eksempel, hvor du skal sove? Nej. Og siden at det er i Norge, så er jeg nogenlunde tryg og sikker, fordi at jeg kender det norske fjellet og ved så nogenlunde, hvordan jeg skal opføre mig, når vi begynder at gå i fjellet. I Tyrkia, så stod vi i en lignende situation, hvor vi så fjellet på den måten. Så er man mere usikker, fordi man får ikke gode kart i Tyrkia, for det er det militære som styrer kartene, og der er en masse militære installationer. Så man er lidt mere usikker. I dette tilfælde, så stopper man, før man begynder at gå i fjellet, snakker med lokalbefolkningen, spørger, hvor det er bedst at gå op, og giver også dermed besked, hvor man selv går. Mm. Man spørger, om der er hytter, om man eventuelt kan låne en hytte og sove, eller om man må klare sig på. Jeg vil sige, de fleste af os, når vi går ud af døren, så er det jo altid med et bestemt mål, en aftale, et møde, noget man skal købe, noget man skal nå. Mm. Men her, der er ikke noget, du skal nå. Ikke i den anledning, for vi har bestemt os at se hvor langt vi kan gå. Hvor det ender. Ja, hvor det ender. Ja. Man kan sige, du skriver dig jo ind i en række af forfattere, som også har vandret. Hvem er det, du går i fodsporene på? Ja, i nogle af mine ture har været i fodsporene til for eksempel Rimbaud. Mm-hmm. Arthur. Mm-hmm. Det har jeg på en måte sluttet med, altså fordi at Rimbaud er død. Og, ja. Det landskabet, som han gik i, findes ikke længere. Nej. Det er en skuffelse. I Danmark har vi jo Søren Kierkegaard, som også gik af sine ruter. Mm. Han skriver på et tidspunkt et Kierkegaard-citat, hvor han siger, tab for alt ikke lysten til at gå. Jeg går mig hver dag det daglige velbefindende til, og går fra enhver sygdom. Jeg har gået mig mine bedste tanker til, og jeg kender ingen tanke så tung, at man ikke kan gå fra den. Når man således bliver ved at gå, så går det nok. Mm. Der er en meget berømt anekdote om Kierkegaard, hvor han har fået stuearrest af sin far. Mm. Hvad er det, der sker der? Fordi faren får dårlig samvittighed over, at han har givet den unge Kierkegaard den her straf. Mm. Og hvad gør faren så? Han tilbyder Kierkegaard at gå en spacertur, men ikke ud af lejligheden. Så de går i stuen, og så præsenterer der faren alt det Kierkegaard ser,
hører og lukter, han sier, ja, så er det kjøpmannen på hjørnet, han må du huske å hilse på søren, og så skal vi kjøpe noen epler, og så skal vi gå ned og hilse på fru, det og det og det. Og når vi kommer ned på fisketoget, så kjenner du der lukten fra fisk, og der har du blomsterhandlene, og Kirkegaard blir så fascinert av sin far, at han sier det at det er den beste spaserturen han noensinne har hatt i sin egen stue der. Man kan sige, som tv-vært her i DR-byen, er man jo også dømt til en form for stuerest. Altså, vi er jo lukket inde i fjernsynet. Mm-hmm. Ville vi kunne gøre det sådan, at du tager os seerne på en gåtur? Altså, jeg siger ikke, du skal være Kirkegaards far. Det er et stort ansvar. Men altså, kunne vi gå herfra? Det kunne vi. Og visualisere en gåtur ud af København? Det kunne vi selvfølgelig. Det ville være en fin tanke. Og man starter inde i byen og spørger sig selv, vil du gå nord, eller vil du gå sør? Vil du gå langt, eller vil du gå kort? Selv ville jeg ha gått ut av døren, og så ville jeg ha gått inn til den første butikk, kjøpte en god flaske vin eller noe brennevin, fordi at man vet ikke hvor man skal sove, og det kan godt være det at man ikke finner et sted å sove, og skal man sove ute, så det er helt avgjørende at man har litt alkohol, som rett og slett bare tar vekk den første redselen. Mm-hmm. Der er løshunder, der er lyder. Og... Men det er der, vi slutter. Hvor starter vi? Så, men derfor kjøper vi vin nå. Okay. Så den må vi ha i sekken. Og så må vi ha en lett sekk, 9-10 kilo, sånn at ikke det blir for tungt, og du får lyst til å gå hjem. Så vil jeg godt... Det er alltid fint å gå gjennom gatene i byene med den følelsen av farvel. Altså at det er de samme gater, du kjenner det godt, men nå går du der fordi at du skal ut. Og så skjer jo det alltid hvis vi går mot Rødovre, vi går Roskildevei. Jeg liker selv godt å gå langs veien i starten. Og så har du disse her Q8-stasjonene, og så kjøper du en fyllepenn og noe papir, og så en sandwich. Og så kan jeg godt like forstedene, så du tar måske en øl på Rødovre Senter, der er en liten lokal bodega der, som det er kun to bord, og det skravel går, og så spør man, ja, er det fint hvis man skal gå til Roskilde? Det kan være en grei distanse. Ville du gått mot Valby, eller ville du gått gjennom skogene, eller ville du fortsatt gjennom å følge veien? Og de lokale vil alltid være de beste kort. Mm. Altså, ingen kort er nøyaktig, men de kjenner gjerne, ja, det, hvis du går gjennom skogen, så må du huske det at det er en frisørsalong, du kan få klippet ditt hår, og du kan få raket ditt skjegg, så de kjenner alle disse ting. For man bør gjøre en del ting. Man bør klippe sitt hår og rake sitt skjegg, for man skal være lenge der ute og se sivilisert ut. Og så bør man helst ikke gå langs den her Roskildevei. Man bør følge forbi hospitalet med Hvidovre og Lars von Trier der ute, og så går man, støtter man på sjøen, og så kan man følge ytterveien mot Roskilde. Hvad sker der med ens tanker? Du skriver, at efter 2 timer begynder eventyret. Hvad mener du med det? Det er rettest... Nu er vi uden for Rødovre centret. Ja. Ja, fordi at allerede så hurtigt, så må man forholde sig til ting, som man overhovedet ikke behøver at tænke på i sin lejlighed. Altså, du møter helt andre mennesker, du møter naturen, så må man forholde sig til det med skog og blomster og lukte og se, og man lærer at se bedre. Fordi at man er så våken i hele kroppen. Det er som om hele kroppen våkner. Man våkner når man går. Man er kommet 1 time ute. Man begynner å få den følelsen av at København ligger der bak. Man begynner å kjenne frihetsfølelsen. Og det er en rus. Altså, det er virkelig en rus. Man begynner å kjenne litt av frihetsfølelsen. Og jo lenger man går, det nærmer seg natt, og det begynner å bli mørkt, og alt mulig, så får man også litt frykt. Altså, ja, for man skal jo finne det sted å sove,
Så alt intensiveres, hendene og våkner, og føttene våkner, og så ser man. Hvad ser man? Ja. Når man lærer sig et træ, altså har du set det træ, du daglig går forbi? Så man hører vind i bladene, og man stanser, man må hvile, man sætter sig ned, og man ser på det her træ og mærker. Ja, du er født i en by. Du er ekspert på at gå på caféer og bodega og alt muligt, men det her træ. Så går der en rev forbi, og så springer der en hare, og så... alt det her kender du i kroppen, så bare en glæde. Men det bedste af alt, man finder det her sted, man skal sove. Jeg har altid lidt liggende underlag, så du blåser op. Men vi er ikke noget så langt, eller? Er vi kommet til... Ja, allerede ved Bjergten. Vi har brugt lidt for lang tid i Rødovre Center. Okay. Vi skulle ikke have suttet på den her bodega så længe. Nej. Der gik tiden så med man havner i parken lige utenfor for Rødovre. Der har jeg sovet faktisk på fodboldbanen, hvis man drikker for meget. Men lad os nu forestille sig, at vi altså, blev ved at gå. Altså selvfølgelig sov og gik og sov og gik og endte. Helt uden for Danmark. Når der nu ikke er noget mål, hvornår ved du så, altså forstår du, hvornår det slutter? Ja, det ved man kanskje ikke, og går man ret langt, så bliver det faktisk vanskeligere og vanskeligere at snu. Altså der er noget, som man oplever så meget, altså der sker så mange sindssyke ting. De her menneskeskæbner. Man møter nomader i fjellet og dyr, sant? I Romania, bjørn. Nu er vi uden for Danmark. Ja, nu er vi godt. Og der kommer bjørn. Sygøynere, og gå ind i en sygøynerlandsby, det er kanskje noget af det. Men hvornår, kan man sige, finder du grænsen? Hvornår ved du, at det er slut? Men det er et spørgsmål, kræver, at man forstår det, at der sker så meget, at man kanskje får en følelse af, at der ikke er noget derhjemme. Sådan at man får en lyst til at fortsætte. Så nu har man gået i Romania. Hvorfor ikke gå ind i Tyrkiet? Mm-hmm. Så har man gået i Tyrkiet. Hvorfor ikke gå ind i Iran? Så er der en begrænsning. Det kan være det, at man har en familie, eller det kan være det, at pengene tager slut, eller... Men når man har lært sig at leve enkelt, så tror jeg, der findes et punkt, som man ikke ved, hvor er. Hvor man overskrider den her trangen til at vende tilbage. Vi har flere gange været i den kant. Man går, kommer et sted, og så bestemmer man sig, at nu bliver vi her, og så diskuterer vi, hvad gør vi? Hvad gør vi? Har du noget? For ellers er der måske aldrig nogen vej tilbage? Nej. Okay. Så det er der, det slutter. Hvad vil du? Er du trøt? Har du fået nok? Nu? Det sitter vi og snakker om i Kars. Vil du hjem? Og hvorfor vil du hjem? Ja, jeg vil hjem. Men samtidig, så er det her gamle udtryk med, at du har fået noget i blodet. En rastløshed, som nu er blevet en del af det. Så siger jeg, men skal vi fortsætte? Og jeg tror, hvis man passerer den her grænse, som man ikke helt ved, hvor er, men som man likevel føler, så kan man havne på vejen. Ja. Så slutter jo også romantikken, fordi at de mennesker, som lever på den måten, sant, det kan du se, de har det hardt. Ja, de har sagt farvel til alt. Ja, og det, så ser du, at de har det hardt. Fremdeles så træffer du mennesker med ikke kun et jakkesæt, men med tre jakker og to hatter og sine smutsige støvler og sånt. Du ser de. Hvis vi så beslutter så også for at vende tilbage her til studiet, har vi det sådan, at det er gæsten, som siger godnat til seerne. Vil du kunne gøre det? Det skulle, sådan, at vi beslutter os for, at altså, det er nok bedst, at vi beslutter os for at slutte, ikke? Sådan, at det ikke... Det er jo altid et problem at få sove. Mm-hmm. Så... Det var den, du købte?
ja, det må man altid have i sækken. Da du sækken. Startede med at gå ud og tage. Ja. Det er glas, det... Det er en rødvin fra Rødovre Centrum. Den er købt, den er købt lokalt. Ja. Du siger, det er et problem at sove? Fordi at der er så mange lyder, og man kender også sin egen redsel. Så man er redd. Man er redd hunder, rev og dyr. Og mest av alt, man er redd seg selv. Mm-hmm. Sin egen frykt. Men alkohol har den fine effekt, at hvis man drikkes i mindre doser, så sover man godt. Og så siger så, du... Så jeg vil gjerne si... Du kan gøre det der. Så vil jeg i alle fall si til de som skal sove, at det ikke er nødvendig å legge seg i sin seng og lukke sine øyne. Noen ganger er det faktisk best å være våken, også om natten. Selv har jeg vært plaget av søvnløshet, og det å ligge og vente på at nå skal du falle i søvn, det kan være et helvete. Så i stedet for, så står man opp, eller man blir liggende i sin seng, og så tenker den tur, skal vi se, hvor skulle jeg gjerne ha gått? Jo, jeg skulle gjerne ha gått til Italien, Dolomittene. Jeg skulle gjerne gått over fjellet. Så skulle jeg ha, når jeg kom over fjellet, så skulle jeg hatt et fantastisk måltid. Og det skulle være god mat, italiensk pasta med noe lokal ost, og så en flaske italiensk vin. Og så ligger du i din seng nå og tenker på at du drikker den vin. Så kan jeg garantere deg at om en liten stund så faller du i søvn. God natt. Skal vi gå til det?